velkommen til den her video. Så er hun tilbage med håret igen, ikke også? Det er dejligt. Det er i dag onsdag den 28. januar. What? Jeg føler, jeg kender ikke, der har fødselsdag i dag. Det er ikke en for min folkeskoleklasse, tror jeg faktisk. What the hell? Jeg har noget med tal og sådan noget. Nå. Det er onsdag. Jeg har taget en fridag fra mit arbejde, og vi skal til event i Aarhus. Klokken er 6:47. Jeg stod op for 10 minutter siden. Og skal lige gøre mig lidt klar, ikke også? Det kan I måske lige regne ud. Jeg skal afsted sammen med Andrea og Malou, og Andrea og jeg, vi kører herfra 7:50, har vi regnet os frem til. Og så noget med klokken 8, og så henter vi Malou efter lidt over 8, og så er vi i Aarhus lidt i 10, og så starter eventet klokken 10. Så det glæder jeg mig til. Det er mit første sådan event, jeg er blevet inviteret til. Tak, Pitaya. Sådan her har jeg det. Og apropos Pitaya, jeg skal vel sige reklame, fordi det er noget, de har sendt til mig, som jeg skal have på i dag. I ved alle de regler med det. Nå, jeg har kun lige noget af det, fordi jeg er sådan en, der godt lige kan lide at smide min trøjen i tørretumleren, så den lige bliver lidt varm, når jeg skal den på. Nå, men jeg skal have noget sejt tøj på, og jeg er ikke sådan en, der ser sej ud i sådan noget her. Og jeg skal afsted med Andrea og Malou, som jeg lige sagde, og de er sådan nogle, der ser seje ud i sådan noget her. Alle pigerne, der kommer i dag, skal også have det her sæt på, så jeg tænker ikke, at jeg bliver den eneste, der kommer til at føle mig som en sportsatlet i 80'erne. Men jeg synes, det er fucking fedt. Det er en voldsomt fed farve. Planen er, at vi skal bokse lidt. Jeg ved ikke lige, hvor meget jeg kan være med sådan i forhold til graviditet og sådan noget. Jeg ved godt, det er vigtigt at røre sig under sin graviditet. Men jeg er jo ikke lige sådan en, der træner. Så jeg tænker, hvis man lige pludselig bare lige begynder at lige tage en boksteam, så ved jeg ikke lige, hvordan kroppen lige er på det. Men jeg kommer for god energi og god frokost bagefter. Det bliver skide hyggeligt. Jeg glæder mig virkelig meget. Jeg tænker at lave en sleek i mit hår, så det er nok det første, jeg gør, så det lige kan nå og tørre. Hvis vi lige skal snakke lidt videre på graviditet, så går jeg ind i uge 20 i morgen. What? Jeg er halvvejs lige om 3 sekunder. Det forstår jeg ikke. Vi kan lige lave en lille pump-update om lidt. Hvem skriver til mig? Det gør min svigermor, ikke også? Nu skal jeg lige se, hvad hun svarer til mig. Nå, jeg som sagt går ind i uge 20 i morgen, og der begynder bare at ske ting og sager, det kan jeg sige. I går, der var jeg sådan, der har været lidt stille på mavefronten de sidste par dage. Fuck mit overfættet. Og jeg har ikke rigtig mærket noget, og man går bare sådan, hallo, gør nu noget. Og så det er som om, at hver gang Marvin snakker, eller sådan lægger hånden på min mave, bum, så er der spark, så er der duk, så er der dødt, så ja, jeg ved det ikke. Så i går har jeg bare sådan haft lidt ondt i maven og været glad over det, fordi jeg har været sådan her, der sker noget, det var det dejligt, at jeg kan få lidt livstegn. Og når vi så kommer ind i seng, og Marvin så begynder at snakke, hvilket er virkelig underligt. Det er jo ikke fordi, han ligger og snakker ned til maven. Men bare det, han snakker, sådan hans hånd lige ligger på, bum, så bliver jeg bare sparket. Og det er jo så voldsomt, det er det jo ikke nu, men at Marvin jo kan mærke det på hans hånd også. Og vi kigger sådan ud i luften, og så kommer det der duf, og så kigger vi bare på hinanden, og det sker sådan noget 3 gange, og så er jeg sådan her, okay, tusind tak for, at du skal vende på Marvin for at kunne sparke mig. Men okay, det må man jo tage med. Det er bare sindssygt dejligt, at man bare lige en gang imellem får den der bekræftelse. Jeg skal lade være med at snakke. Nå, en gang imellem får den der bekræftelse på, at der altså er noget. Nu laver jeg en kop kaffe, og så laver jeg en sleek, og så hører I fra mig. Hej. Så. Okay. Det er så ikke mig at have sådan noget her på. Kan man ikke lige stramme den lidt ind dernede, fordi ellers så ligner jeg en hip-hopper. Nå. Ser sej ud. Nå, men jeg har fået outfittet på. Og det er jo sejt nok, hvis man er sådan en sej type. Jeg var mere sådan en Book Copenhagen-pige. Ej, det var jeg engang. Skud ud, seriøst. Det kan være, at vi spænde det her liv lidt ud. Jeg er lidt i et dilemma. Ej, jeg har lidt travlt. Jeg skal gå om 5 minutter. Men Andrea og Emil kommer og spiser. Kan jeg overhovedet høre mig? Andrea og Emil kommer og spiser senere.
Og der laver jeg gyoza lasagne. Homemade gyoza lasagne. Og overvejer lige, om jeg skal smide det der kyllingefars sammen. Men der skal jo også sådan noget friske forsløg og sådan noget i. Og det bliver ikke så frisk, hvis det skal ligge nede i en fars hele dagen. Kan I følge? Det kan godt være, at jeg bare gør det senere. Vi er jo OK tid hjemme. Man glemmer bare, at når noget slutter klokken 1, så har man lige 1,5 times transport. Men altså, det skal nok gå. Nu pakker jeg lige en task, og så går vi ned og mødes med Andrea, og så går vi over til bilen. Den har nemlig holdt til opladning hele natten, så vi har fuld øde på batteriet, til vi kører afsted. Du har kort jakke på. Er det Emils? Jeg har ikke længere jakke, den længste jakke jeg har. Min anden, den går hertil. Så er du klar til idræt med 9. B? Nej, det vil jeg ikke være en del af. Goddag. Goddag. Det ligner nok Beates veninde. Så var hun her. Ikke lige nu. Er det noget, du tager med? Ja. Har du task med? Ja. Ellers har jeg en stor task, jeg tager med. Du har en motherfucker bag. Men vi skal sgu da til boksning. Er det nogen, der gider fortælle mig? Okay. 34,95. Okay, gæt en pris. Jeg gætter på, altså til 4 timer. Til klokken 14. Vi er færdige 14. 114. Jeg tror 160. Så tror jeg... Ej, det er jo ikke København. Næsten. Så siger jeg 114, 160, 98. Jeg kan ikke læse, hvad det står. 96. 96. 8, der lærer min bror. Og det var ikke galt. Nej, Jeg splittede i 3. for Ja, 4 det er lige timer. med min bramsejl. Jeg splittede mine bremsejl. Nå, Må vi jeg få optager. dit nummer? Nogle gange kan jeg godt blive lidt bange. Ej, min mave den rumler lige om lidt. Nej! Er I klar? Nu får en præstationsangst. Det er godt, man kan tage de her sæder af, fordi jeg tisser snart på det. Skal vi Nå, gå? men jeg har lagt en lille... Jeg havde dum numse her til morgen, fordi jeg drak en Red Bull på tom mave. Så får jeg Nå, altså det kan dum du ikke numse. klare, eller hvad? Akut dumping. Ikke? Ja, akut dumping. Ja. Nå, vi er kommet frem Vi er til kommet en frem. parkeringsplads. Ja. Tæt på Yderligere. Aros. Yderligere en Yderligere ved præstation jeg kommer. Ja, Og vi går været nu 5 minutters gågang hen til Rules Boxing Club. Vi er kommet til Rules Boxing Club, som ligger i Aarhus. Og der er simpelthen boksetræning nu. Jeg er ikke lige med i det graviditet og ondt i maven og det. Men nu skal I se. laver vi bare den samme tælling. Kun med få. 4. 5. Nej, prøv at lukke til mine. 1, 2 på min tælling. Nej. Forreste værst. Vi er kommet på Og hun tror, at fætter godtaget, fordi det er boksning. Bare. ja, og skal skrive bucket list. Ja, så er det lige med at filme på noget med, ikke? Fordi ellers jo, men de flyttede det så smile for the camera. Jeg vil gerne lov at sige tak, fordi du har været inde. Halløj igen. Jeg er kommet hjem. Wow, en tur, må jeg bare lige sige. I smuksak. Hej. Hvad så? Hvorfor er du allerede hjemme? Det er jo egentlig allerede. Har du ikke siddet i kø? Ikke rigtigt. Nå, men jeg er kommet hjem, Andrea og jeg vil sætte med lue af, og så gik vi lige ind i Føtex, fordi Andrea hun har fået en surdej, og jeg starter op på projektet igen. Så jeg skulle lige have noget mel, jeg kunne bruge det til. Og så købte jeg lige sådan nogle her, og så købte jeg en kernemælk. Den skal vi lige bruge. Det var det. Nu skal jeg simpelthen skifte tøj. Jeg skal i hvert fald have det her tøj af. Og så tænker jeg, at vi skal lave de der gyoza-bunde, jeg ligesom skal bruge. Skal jeg lige tænde lyset? Det er noget hvedemel og noget vand og salt. Det er vist kun 3 ingredienser, så det kan nok godt magte. Det skal jeg bruge til den gyoza-lasagne, som jeg skal lave senere. Det tror jeg faktisk ikke, jeg sagde, jeg skulle lave, men det skulle jeg. Så, that's the plan. Jeg har lige smækket lidt muffins sammen. Det er egentlig den der kage. Hvad er det, I kalder den? Der er nogen, der kalder den du ved nok. Det kan være den ikke. Hvad kalder du den så? Kanelkage er der også nogen, der kalder den. Krydderkage? Ej, ved ikke. Jo. Nå. Der er mange ord for den. Jeg kalder den kernemælkskage, fordi der er kernemælk i. For så bliver det sådan lidt svampet og noget. Jeg kalder den kernemælkskage, fordi du gør. Men jeg har i hvert fald lige lavet et par muffins fra den kage, var lige ved at sige, med det dej. Og det rører jeg ovnen nu. Jeg har også lavet min dumpling-dej. Den er her. Dumplingdej. Til hævning i en pose. Synes jeg er lidt nøjere, men man må gøre, hvad opskriften siger. Så nu rytter jeg lige det her køkken op, fordi det ligner, jeg ved ikke hvad. Nå, og det er så nice, at det ser sådan her ud, når man ved, der er en fyldt opvaskemaskine. Det får jeg lige fikset. Så får jeg nok lige skåret dumplingsdejen ud i ved med glas. Og så gør jeg hvad? Og få det her hår ud, inden Andrea og Emil, de kommer. Vil du skrive ja til din søster? Jeg skriver lige ja til min søster. Jeg har fået tøj på. Ej, det havde du også før. Nå, vildt.
Hun har lavet muffins her, ikke også? De er fandme fine. Den er lige lidt et bruthul. Men hey, det går nok. Og så har hun lavet... Nej, Marvin, Hvad? du skal ikke grine. Vi skal have gyoza Nej, nu skal jeg lasagne. nok lige forklare det. Det Så har kommer vi til 2 at lag. fungere. Det er fordi, jeg vil have lavet lasagne i et ildfast fad. Er du med? Mm. Men så skal man bruge meget mere gyoza-dej. Nå. Og lige pt. Er der det her gyoza-dej. Til 4 mennesker. Ja, men det er lige meget, fordi nu laver jeg bare gyoza-lasagne i skåle. Så man skal bare ikke være så sulten. Men så er der fucking mange muffins. Du tror en stor dreng på 130 kilo, han bliver med af det der? Marvin, nu må du æde 8 muffins. Ja, det er rigtigt. Så nu skærer jeg lige Skær. spidskål, og jeg skærer hakket kylling, og en masse chili og noget. Jeg har følger en opskrift inde på TikTok. Nå, det er smart. Jeg tror faktisk, det bliver fucking Og lækkert. så det her fars, det sætter jeg bare lige på køl, indtil at de ligesom skal bygges, Ja, når de kommer. det er en god idé. Altså, min opinion er, at jeg tror, det bliver mega lækkert. Ikke min opinion, nu skal jeg bruge den her. Nøj. Ej, slap af, girl. Hvad laver du? Hvad kunne chefen tænke sig at spise det? Jeg kunne godt tænke mig gyozas lasagne. Jamen, jeg har fyldt det her kyllingefyld. Ja. Det har jeg fyldt i de små skåle. Og så prøver jeg at få de her gyoza-dejstykker Til at blive store nok. til at blive store nok til sådan at dække. Toppen. Ja. Det er sgu lidt godt, det der statter. Ja, men prøv at tænke, hvor god jeg er til at regne. 1, 2, 3. Ikke så god. Men det er fordi, det skulle have været en anden form for Nå. regneark. Okay. Du har altid sådan en lille telefonholder heroppe. Ja, det har jeg jo nok. Og så skal de have 20 minutter på almindelig ovn. Ja. Og så når de kommer ud, så får de lidt friske forårsløg, lidt sesam og lidt Sådan. teriyaki. Ikke også? Jo, det er fandme lækkert. Jeg glæder mig godt nok. Og så til dem her, der er også dem her. Nå ja, de har fået lidt kaffeglasur på. Der var igen heller ikke lige nok, men du ved. Og så er der kommet til at mangle en. Ja, men hvor er det fordi du... Var det smagsprøve? Kvalitetssikring. Tilsmagning af muffin. Kvalitetssikring. Nå, Jeg vil gerne have noget bad, inden de kom. det når du ikke. Nej, men vi skal se noget. Hvad skal vi se? Karl Den kæle Paradise Hotel. Han har en sixpack ud Under træen. For vores fælles penge. Nu får vi gæster. Det runkede seriøst i bygningen. Hallo. Hej. Hvordan går det? Det går dejligt. Hvad med dig? Min. Marvin. Så Jeg synes, det Jeg skal kan gøre. sige, det går fandme godt med. er det rigtigt? Hun har sagt, de bare var venner. Nå, det er blevet lavet om fra i går. Nå, det er egentlig fint nok. Hvad er blevet lavet om? Ja, det er fordi, du har sagt, du bare var venner med Emil. Nu er jeg kæreste, har jeg sagt. Ej, jeg er ikke blevet kærester. Ja, det går. Se Emil, hvad jeg har lavet. Nå. Wow. Vandmælkskage i muffins. Fuck, hvor lækkert. Fordi så tænker jeg, så kan I godt styre ved kun Ja, ja. lige at tage Så kan man én. tage 3. Ja, 3. Ja, så i stedet for at tage en hel brædepande. Ja, eller en halv. Helt, tænkte jeg. Fuck, der er koldt stadig, hvis I vil ikke. Det er der. Også det. Der er stidsholdt. Ses. Okay, vi skal lave en transition. Ja. Okay, så den her, den kommer sådan op på lejren. Klar? Ja. Hvad kunne du godt tænke dig at spise i dag? Ej! Jeg har lige lavet den samme joke. Har du? Ja. Ja. Hvem chefen i en dag? Nå, men hvad er her? Endelig smager selvfølgelig først. Det er gyoza lasagne, som jeg... Nu har jeg godt nok hældt den ud. Men med kyllinge til tager i. Men med kyllinge tatar. Nej. Gyoza lasagne. De har jo set, hvordan de bliver bygget op. Jeg må lige smage på det. Ja, bare lige smag, fordi så lige om lidt. Delicious. Det smager fucking godt. Nå, Marvin, du har fået dine 15 seconds. Oh. Ja. Så nu er det tilbage til mig. Jeg har fyldt 6 måneder Tillykke. i dag. Ej, Så er du kæmpe 26,5. tillykke. Jeg er 26,5 nu. Nå, det er sgu da fantastisk. Happy birthday to ya. Happy birthday. Halvvejs mod 27. Nå. Ja, har du noget, du gerne vil sige? Så er du tæt på 30. Gud, jeg har godt nok ikke særlig meget strøm på. Jeg vil gerne sige, at jeg ikke noget bad. As you may can tell. Og det er siden sidste vlog. det er altså siden forrige mandag. Hvor I så sidste vlog blive optaget. Det er jo ikke jeres, det er jo hjemmegård jeres. Hjemmegård i. Yes. Week. Vi har sat vores yndlingsshow på, som er Svampebob Firkant. Vi følger lige med, det kommer nemlig i dag kl. 14, der også, når vi skal se, så vi kan godt lige se det. Vi var ikke hjemme kl. 14. Så skal vi lige se det.
Og hvad tænker du for? Er det muligvis de kærtemælskage? Det skulle faktisk have været kærtemælkshorn, men det blev til kage i stedet for. Ja, det jeg kunne ikke styre det. Nej, det skal simpelthen lige lave den gimbal der. Det går da sindssygt langsomt. Prøv lige med den der. Okay. Ja, eller plan Kan Andrea drikke ud? Selvfølgelig kan hun det. Ja. Don't bøvs. Ah, Du kan ikke bøvs. Man har det cool gjort. Shake that ass, bitch. Hands on your knees. Hands on your knees. Wakeboy nu. Jeg var en farvel der. Foran kamera. Og nu skal vi hjem. Andrea er gået i belastning. Nej, det er sgu Emil, er det. Må de spørge noget? Skal vi kunne vaske Har Anton Vent, er det Vesterlin Vanderlin, der har lavet Skal vi den? kunne vaske bil, eller hvad? Nej, jeg gider ikke. Og de lukker også kl. 22. Og jeg skal hjem og se håndbold også. Nå, jamen vi ses. Skal I have det godt? Okay, have det godt. Hej. Okay, hvilken sal tror jeg, vi kører på nu? Ja, 3, 2, 1, gæt. Nej, men de skal jo gætte efter. Jeg har vist dem i min luft. Nå. Okay, jeg gætter på 4. Første? What? Fedt. Okay. Vi vil køre bilen på Brest, og så opdaterer jeg igen. Jeg har det sådan her, fordi jeg skal tisse. Skal du tisse? Lidt, men jeg skal ud og tisse i naturen nede på Brest. Ja, det er dejligt. Nå fedt, vi har så fået mindre strøm på at gøre det. Man skal ellers tro, at Alberto er god til det. Hun er jo fandme født ud af røven af en elektriker. Ja. I generationer. Så er svinet til ladning, ikke også? Så kan pigeren sagt komme til Aarhus i morgen. Ja, det er så lige mig for dagen efter. Jeg er faktisk lige kommet hjem fra arbejde, og fik altså ikke afsluttet vloggen i går, så det vil jeg gøre nu. Tak fordi du har set med i den her dag i mit liv, som var en fridag. Det er dejligt. Jeg håber, du har hygget dig, og jeg håber, at du har lyst til at smide et like og et abonner og en kommentar min vej, ikke også? Fordi så bliver jeg rigtig glad, og det var rigtig glad. Det er godt. Kan I have det godt? Hej!